Nå, som I så før, måske er der mønstrene, men den kan også scanne. Så nu har jeg simpelthen taget en side ud af sådan en naturbog, og så skal vi lige prøve at skære sådan en sommerfugl ud. Så vælger vi, at vi skal scanne, og vi skal scanne og skære ud. Så vil den jo så starte med at scanne siden, så den kan se, hvad der er der på. Den kigger meget på, på farverne, så jo mere klare omrids, der er på billederne, jo mere tydeligt er det for den. Men så er den lige ved at finde det her. Altså, det går faktisk ret stærkt. Se, vi har en side med sommerfugl her. Vi trykker OK. Og så kan vi så se, tager vi bare den øverste her oppe i hjørnet. Kører op her. Rammer den ind og siger, det den, vi vil have. Og tager lige et preview. Så ligger den der. Nå, vi prøver at køre videre. OK. Og så kan vi se, den er her. Og den har jo bare markeret sommerfuglen, som I kan se, den har også fået følehornene med. Den skærer virkelig overraskende præcis ud. Vi tager her og vælger skær. Vi husker den kommer med advarsler, så man er sikker på, at der ikke sker noget også med de ting, man har lavet. Vi kører den ud. Så har vi den her. Nå, skal I prøve at se. Jeg gør det, så I kan se det bedst muligt her. Jeg tror simpelthen lige, at jeg pauser lige for at være sikker på ikke at ødelægge det. Nå, her kan I simpelthen se, hvor den er skåret ud fra. Jeg synes simpelthen, det er imponerende. Og så er sommerfuglen her. Den tager vi også lige af. Sådan. Jeg synes, det er ret vildt.